Jamen altså, hvis vi sådan en normal hverdag, hvor vi sådan træner én gang, jamen, så mødes vi jo ind der klokken 9 til morgenmad, træner, har fri igen cirka ved 1-tiden, afhængig af, hvad der lige skal til af behandling og så videre. Nu har jeg på gamle ben, så det kan godt være en gang imellem, de skal have lidt ekstra der. Jamen derefter så har jeg jo lidt tid til for eksempel at læse lidt, inden jeg så skal hente min dreng i børnehave. Og jamen, som regel, når han er vågen derhjemme, så får jeg ikke lavet noget af mit studie. Så bliver det først igen, når han er puttet i seng. Så, det vil sige, så skal man lige tage sig lidt sammen en gang imellem der om aftenen for lige at få læst lidt. Det vigtigste for, at det kan lade sig gøre, at vi kan tage en uddannelse, det er uden tvivl den fleksibilitet, der er i det. Vi kan se undervisningstimerne online, når det passer ind i vores program. Jamen selv eksamener og sådan noget, der har de været rigtig, rigtig hjælpsomme til at lægge dem ind i de perioder og på de tidspunkter, hvor det ligesom passer ind. Der er jo ikke nogen af os, der vil gå på kompromis med fodbolden. Så den del er selvfølgelig vel det allervigtigste i forhold til, at der har vi haft super vejledning hele vejen igennem med Peter Leigård ude på UCN. Og han har været en kæmpe hjælp, og der har været stor forståelse for, hvad det er for en situation, vi er i. Og at for os lige nu her, jamen, der er det vigtigste jo stadigvæk fodbold. Men det betyder ikke, at man ikke kan læse det andet ved siden af.